In the hush of twilight hues, where evening's breath slowly stirs. Hej og velkommen til Fanget på Flue, podcasten, som gør dig til en bedre kystfluefisker. Lige om lidt, der skal du møde en af kystens mere ekstreme profiler. Jeg har nemlig fået besøg af Dennis Flynder, som huserer ved de sønderjyske kyster og fjorde, hvor han fanger uhyggeligt store havørreder med sin trofaste klasse 0-stang. Hvordan det foregår, og hvor mange dyre sætstænger Dennis har knækket på den konto, det skal vi høre meget mere om lige om lidt. Men inden vi går i gang, så husk, at du kan støtte Fanget på Flue med et valgfrit beløb, som går direkte til at producere mere podcast om kystfluefiskeri. Link, det finder du i show notes, samt Fanget på Flues Instagram. Og tusind tak til alle jer, der allerede bidrager. Men nu ruller vi. Og når du har hørt det her afsnit, så har vi lært en masse om det helt lette fluefiskeri, du kan tage med på din næste kysttur. Rigtig god lytning. Dennis Flynder, velkommen til Fanget på Flue podcast. Jamen, tusind tak skal du have, Troels. Og tak fordi jeg måtte komme. Tak fordi jeg måtte komme. Du er jo faktisk kommet herned til mig jo. Ja, vi har arbejdet et år på at få den her optaget af i stand, og det har bare været svært at travle kalender. Men nu er vi på plads på din hjemmebane. På min hjemmebane. Det lykkedes, men det var jo, vi skulle have mødtes halvvejen. Men det lykkedes at få det gjort på min hjemmebane. Og det har været det hele værd. Vi sidder jo her omkring det yderste af Haderslev Fjord med en fuldstændig fantastisk aprildag. Det har været sådan en sindssygt rockhold og sur morgen. Du har været op og lave gymnastik. Ja, men det var jeg nødt til, fordi altså tæt havgus, der bare ligger som en tyk dyne, du ikke kan se på den anden side af fjorden. Du på et tidspunkt, da du skulle skifte flue, så kunne du næsten ikke engang, du måtte sådan stå og støtte 10 minutter på bare at skifte flue for at lave den der perfection loop til min skumgris. Det var jo helt godnat. Og vi gik sådan og håbede på, at solen brød frem, men det gjorde den bare ikke. Men Dennis, prøv lige, vi har en masse fedt, vi skal igennem i dag. Skal vi ikke lige prøve at gennemgå vores fisketur? Vi har fisket et par timer i det aller yderste af Haderslev Fjord. På nordsiden? På nordsiden, ja. Ved Ørbyhage. Ved Ørbyhage. Der er nogle fede fiskepladser. Ja, altså det er jo, altså Ørbyhage er jo et sted, hvis du går ud på selve Ørbyhage, hvor vi sluttede af. Nu startede vi så på indvendig side, hvor jeg har fisket lidt det sidste stykke tid, og der har egentlig været bedst om eftermiddagen. Og vi kommer så her talstærkt her, os to. Jeg skal lige sige, at det er lige blevet sommertid, og i min dumhed foreslog jeg, at vi skulle mødes klokken 6, så det var bælragende mørkt længe, iskoldt. Du siger, normalt ville du aldrig have startet bilen før klokken 11, og det er den nu. Ja, så nu. Ja, men det lykkedes jo dig at fange 2 lynhurtigt. Jeg ved ikke, hvad var klokken der? Den har været 7:30 eller sådan noget. Ja, det er mest usandsynlige sted. Ja. Det kedeligste sted. Det kedeligste sted. Ja. Ingen tang, bare rent sand. Ja. Der fik du 2 der lige i rap af hinanden. Der. Ja, en af dem var faktisk sådan en rigtig fin, lille, fed fjord, og de huggede begge 2 på sådan en lille størrelse 10 reje i tagen med nogle grønne UV-øjne. Men så blev det endnu sjovere, fordi så rykkede vi jo længere ud, og så blev det sjovt for dig. Så kom vi jo rundt der, man kunne ane, at solen den var stået op. Den kæmpede en krig for ligesom at komme igennem det her tyk dyne af havgus, tåge, og vinden var jo sådan lidt svag, ganske svag, og så forsvandt den igen, så blev den svag igen. Så det blev ved med at blive tilført af noget havgus inden fra fjorden, og det blev ved med at komme os i nakken der. Men det lykkedes os så at komme ud på den anden side af Ørbyhage, så vi fiskede på ydersiden af Ørbyhage og fiskede imellem alle de der tangplanter der. Og så hørte jeg dig bande rigtig højt, selvom vi var kommet ret langt fra hinanden. Ja. Så hørte jeg bare, for fanden da! Ja, jamen der er jo midt i det hele. Jamen der står jeg og kigger et andet sted hen, fordi jeg synes, jeg hørte et plask ud til siden. Og der løfter jeg så stangen op og kigger lige, hvor min flue forlader vand. Der var der kommet sådan en trykbølge efter af skumgrisen der. Men ja, det var så et par kast efter, der havde jeg en trykbølge efter flue igen der. Og
den nappede lige lidt i halen, og de der lange spægfjer der. Ja, de må ikke være for lange. De må ikke være for lange. Og så gik der 10 minutter, så fik jeg den først. Ja, så jeg synes, har vi ikke godkendt, Dennis. Jo, men jeg synes... Altså, det har været svære forhold. Men det har det. Vi har da fået 3-4 fisk i hånden, og du har haft en pæn fisk, der lige var inde og markere under ret svære forhold. Ja, det er altså, når det er havblæk stille, så er det svære forhold. Bare lige sådan, så hvis vi nu skal i læringshjørnet. Hvad gjorde vi rigtigt i dag, Dennis? Hvis vi lige skal klappe os selv på skulderen. For vi faktisk fik de fisk, for det virkede lidt håbløst i starten. Man kan jo sige, Claus Eriksen, han sagde jo, at det handler om at være først. Og det var vi. Og det var vi. Det er jo slet ikke, det var bælragende mørkt. Nej, der var ikke bælragende, der kunne se det sådan lidt. Det var lysende stille og roligt. Det gjorde det, men... Ja, så måske de rigtige fluer, der de ville have i dag. Ja, altså præsentationen af fluen. Altså, da du fik den første fisk, der landede min lige direkte oveni, fordi jeg så slet ikke din line, den landede der. Jeg fik helt chok, da jeg troede, der var en fisk op i overfladen. Men vi stod jo ret tæt på hinanden der. Men ja. Ja, en rigtig fed morgen. Dagen er jo ikke slut endnu. Nej. Men nu, Dennis, i dag, der skal det jo handle om dit lidt vanvittige projekt. Det her klasse 0-projekt, som jeg har været ret fascineret af. Og da jeg startede den her podcast, så var der faktisk flere, da det sådan gik op for folk, at der var kommet en kystflue-podcast, som begyndte at skrive, at ham der Dennis, der går rundt og fisker over i det sønderjyske, ham skal du altså have fat i. Da jeg spurgte hvorfor, så sagde de alle sammen, at han kan et eller andet vildt med de her klasse 0-stænger. Så begyndte jeg at kigge lidt selv, og det så rigtig fedt ud. Så ringede jeg til dig, og jeg tror, vi endte med at tale 2 timer i telefon, og jeg hørte en masse røverhistorier, fik gode tip. Ja. Og så har vi jo talt sammen on and off siden, og jeg har fulgt sådan din vinter, og du har været ude i sådan et skumgriseventyr. Men i dag, der skal det handle om hele din rejse ind i det her lidt vanvittige klasse 0-fiskeri. Vi skal høre lidt om selvfølgelig grej, teknikker, og selvfølgelig også nogle gode røverhistorier og fangster. Og så skal vi høre, hvordan det egentlig er at være klasse 0-fluefisker på kysten. Og der er også lidt med nogle laks. Ja, og det er så dog fra åen af, jo ikke? Men laks og havørred. Jeg har 1000 spørgsmål, og vi har også været så heldige, at nogle af podcastens lyttere har sendt lidt spørgsmål ind, som jeg tænker, vi lige runder det hele af med. Jamen det er jo fordi, de har nogle, hvor det ligesom snor lidt rundt, og så siger de, kan det lade sig gøre? Hvem er Dennis Flynder? Jamen, han er jo en gut på 44 år gammel, og han er gift og har 2 børn og bor i Genner. Det ligger mellem Aabenraa og Haderslev, en lille flæk der vel. Mit arbejde, det er jo erhvervsfiskeri. Ja. Det har jeg gjort siden 99. Så, og det er jo... Og det er ude på Nordsøen? Det er ude på Nordsøen, det er Østersøen, og det er jo hovedsageligt pelagiske arter, brislingssild og sådan noget. Og så har man jo min fritid, der går jeg all in på mit lystfiskeri, klasse 0 fiskeri, og fisker om med noget, der er grovere, men der er andre tider til det. Det sjove er jo det der med, eller det fede, at du all in på dit job som erhvervsfisker ude på havet. Og det giver dig så også dejligt meget fritid, hvor du så nogle gange kan gå og fiske igennem med rigtig mange fiskedage. Lige præcis. Det gør jo nogle gange, at kan vi være blæst inde i 14 dage. Og man skal jo sidde med telefonen i hånden og hele tiden se, hvornår kommer der en forbedring i vejrudsigten, så vi kan komme afsted. Men når så er jeg hjemme, jamen, så er jeg ude med fiskestangen, og man tænker, men har du ikke en familie? Så det har jeg jo selvfølgelig, men hun ved jo, at hun ikke været vant til andet. Selvfølgelig dengang lige, da vi lærte hinanden kende, det var jo bytur og alt sådan noget der. Så ligesom, det varede et par måneder. Det var et par måneder, du ved. Altså, skyen er jo ikke lyserød hele tiden, jo. Der kommer en hverdag jo på et tidspunkt. Ja, og kysten kalder jo. Og kysten kalder, og man kan jo sige, at jamen, i forhold til, så har vi fundet en rimelig god, ligesom du snakkede med Rune om, Rune Vestfalen. Ja. Så får vi lige en snak der, ikke også? Altså, du ved, når bliver det lidt for vildt for min kone, jamen så får hun får lige sagt nogle ord der, og så ved jeg godt, og så tager vi lige en hjemmedag. Ja, og så kalder kysten sgu igen. Ja, men du ved, så kommer der, jeg har lige, du ved, og så må jeg nødt til at sige, kan jeg lige få lov? Du ved, jeg spørger jo næsten altid om lov,
Og så kan hun jo sige ja eller nej, og så tager vi den jo derfra, stille og roligt. Jeg har faktisk tænkt på, Dennis, at det kunne være sjovt en dag at lave sådan et koneafsnit i podcasten. Ja, altså løsfiskerkoner. Ja, hvor de kan tale ud og rase ud. Nå, men du er jo sådan hardcore fluefisker. Men hvordan er du kommet ind i det her? Fordi vi skal jo også have dig legnet op til sådan klasse 0-fiskeriet, men du har en hel del år i bagagen. Jamen, det har jeg jo. Altså, selvfølgelig startede jeg jo også min karriere som løsfisker som 6-årig i Kolding Å med en prop og en orm. På et tidspunkt så hopper du ud af åen, ender på kysten. Hvornår samler du fluestangen op, og hvorfor egentlig? Jamen, det er jo fordi, man læste jo artikler, så i Fiskeavisen, og da jeg gik på efterskole, så jeg meget i Fiskeavisen. Den købte jeg tit, når jeg kørte i tog, når jeg skulle op på efterskolen. Og der var jo tit sådan nogle fine artikler i, og Fisker Fri, og Sportsfiskeren. Det var de der 3 blade, jeg altid købte den, og så havde jeg læst dem i toget. Og der var et godt billede af en lækker stang, jo, det er jo et godt billede med en, der poserer med en fisk og en fluestang. Det gjorde jo egentlig, at jeg egentlig kom i gang med fluefiskeriet på mere seriøse plan i forhold til, hvad det var før. Og ja, det gjorde jo så bare, for at få mere succes med fluefiskeriet, at man nødt til at lade spændestangen blive hjemme. Det var det, der gjorde, at jeg gik all in over det fluefiskeri. Og på et tidspunkt, det skal vi høre meget mere om, så går det så galt for dig, fordi så ender du nede som klasse 0-fisker. Fuldstændig blomsterpinde-agtige ting. Og, Men jeg tænker, at nu skal vi for alvor i gang. Klasse 0. Hvorfor? Jamen, jeg startede jo som andre. Præcis ligesom med en 6'er-stang. Og arbejdede mig stille og roligt ned. Og så var jeg jo nede i en klasse 4. Så fik jeg en klasse 2. Og gik lidt og fiskede. Det var sådan nogle Orvis. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det var nogle gamle kulfiberstænger. Fiskede med den i åen efter med noget tørflue og noget. Så havde jeg den med over kyst der. Det kunne jeg sgu da egentlig godt lide. Det kunne jeg godt mærke, at der var et eller andet der. Selvfølgelig begyndte man at prøve at tage nogle liner og fiske med dem som VF-liner. Og det fungerede jo slet ikke. Der var jo ikke noget distance på, som der var med en klasse 6. Jo. Og jeg tænkte, så hopper jeg lidt fra det igen. Men så lige pludselig så jeg på bagsiden i Sportsfiskeren, at man havde jo de her sætstænger, de fos jo helt ned i en klasse 0. Så fik jeg søgt lidt omkring, så fik jeg anskaffet mig sådan en SPL'er, klasse 0, en 8-fods. Og hvor langt er vi tilbage her, Dennis, sådan i tid? Hvor længe har du været i gang med det her? Det er helt tilbage i starten 0'erne, tror jeg, 2004. Så vi snakker 22 år, ja. Så, og så er det jo, da jeg havde den havde jeg i en kort periode, da den under noget havnefiskeri efter havet nede i Aabenraa Havn, der knækkede den i et tilslag. Der knækkede bunddelen, den knækkede i 3 dele. Og så gik der et halvt år, tror jeg. Jeg kørte til Korsholm og afleverede den sammen med et garantibevis. Da du står her for sådan 20 år siden og er helt ny i det her, det er jo ikke fordi, du kunne søge en masse viden og sådan noget. Du var meget på egen hånd. Kan du huske, hvordan det var at stå og ligesom have besluttet sig for, at du ville kaste dig ud i det her meget lette klasse 0-fiskeri, og ligesom var helt alene på kysten med det? Hvordan var det at stå dengang? Jamen, det var jo, man står der og ligner et spørgsmålstegn. Det gør man jo, fordi man tænker, det fungerer ikke. Men alligevel får man sig selv overbevist om, at ved du hvad, nu har du sat dig et mål, nu prøver du at, ligesom at komme i hus med det. Fra den dag, hvor jeg besluttede mig for, at det er det, der skal ske, og til det, hvor jeg står i dag, det har ikke været billigt. Nej, altså på de her 20 års penge, der er gået, hvor mange stænger har du crashet? Jeg tror omkring
Lad os snakke om for eksempel 4 stangserier. Der har jeg crashet nok 10 gange, tror jeg. Ja, det er også mange. Mange af scenarierne har været min egen skyld. Det kan være arigskab, når du ikke kan få festen til at blive, så bliver man lidt arig og kommer til at gøre det der dumme tilslag der. Lidt ud over det sædvanlige tilslag, man laver. Ja, fordi jeg tænker, der er nok mange, der tænker, hvordan fisker man reelt med klasse 0? Man er udfordret på distancen. I det øjeblik, en større fisk hugger, så er der jo ikke meget ryggrad at arbejde med. Nej. Så prøv lige at fortælle sådan en, hvad gør man, når man går med det der meget lette grej? Altså, når man vælger, ofte så vælger man en plads ud fra vindretningen. Selvfølgelig nu man kan godt gå ud et sted med direkte pålandsvind. Man går bare et stykke ned, så man kommer ned for enden af, for eksempel hvis det er et badekarts kyst, går ud i badekart og starter med at fiske på langs der. Så har du vinden, der hjælper dig, og du med et 6-7 grams hoved og en monoskydeline, så har du et optimal mulighed for at kunne kaste de her 15-18 meter nemt. Ja, for du leverede jo nogle fine lange kast i dag i nulvind. Ja. Så når du har vinden, den er din medspiller. Den er bestemt ikke din modspiller. Du skal bare placere dig selv i forhold til, så vinden kommer der rigtigt på den fiskeplads. Om du så skal tage fiskepladsen fra den ene side, eller om du skal gå ned til den anden side, og så fiske den hen, så du får vinden rigtigt. Skal vi så ikke lige prøve at tage det der med den store fisk? Fordi en havørred på 40-45 cm, det er jo bare en ren fest på sådan en klasse 0, kunne jeg forestille mig. Det er det. Det er jo sådan, der kan man ligesom, der kan man relatere til de stænger, klasse 0 stænger, de er jo bygget til creek. Altså små bitte bække, der er smallere som er bil, den er. Altså, og det er jo det med små 30-35 cm hav, eller bækkeøder, de fanger ned i New Zealand, sådan små creeks. Det er jo det, de er bygget til. Men hvad sker der så? For du har jo mange på CV'et. Ja. I det øjeblik, nogle af de større fisk på 55, 60 plus og så videre, de hugger. Hvad gør du så der, Dennis? Altså, hvis den hugger, og jeg observerer ud fra mine erfaringer, kan mærke, at det er en god fisk. Så er det med at holde af stangen, den er jo egentlig spændt. Altså, et hjul. Hjul er din bedste ven. Få linen på hjulet så hurtigt som muligt. Og så er helst et dejligt med et hjul, der har en fin jævn brems, som er nem at stille under fighten. Og i starten, lad den bare gå amok, hvis den vil gerne ud af. Så kan du holde stangen i venstre hånd, og så bare lige stille lidt over brems der. Det er som du gør med et spændehjul. Stiller du også over brems i flere gange under fighten. Og til sidst, så begynder den jo at komme lidt ind af, eller man går med den. Men nogle gange, så har man en tendens med at walk the dog. Altså du går med den svømmer ned ad kysten, så bevæger du så også langsomt den vej der. Og så jeg prøver bare at holde så dyb en kurve ud til fisken. Ja, fordi mens vi gik og fiskede i dag, så fortalte du lidt det der, du vil helst ikke få stængerne bøjet for voldsomt. Lige præcis. Så kan det gå galt. Ja, og det er jo der problemet er, fordi lige snart, når du har så tynde kulfiberklinger, jo tyndere de er, jo mere kan du bøje dem rundt. Men der kommer et tidspunkt, hvor de simpelthen ovaliserer, og så knækker de. Ligesom du kender fra PVC-rør. Hvis du får så et PVC-rør, hvis du taperer det ud, så helt ude i spidsen, der kan du bare næsten bøje den næsten rundt, så det rører ved hinanden. Præcis. Lige snart du kommer ned, hvor diameteren er større, så laver den lige så et knæk, bum. Det er meget mere fleksibelt, klingerne, jo tyndere de er. Men så er der jo ikke så meget materiale i klingen. Nu er jeg ikke den store, hvad skal man sige, stangbygger selv, men jeg kan jo godt lægge 2 og 2 sammen. Det er sådan rimelig nemt. Så du har simpelthen stået og prøvet at have den der lidt større fisk på, og så er det bare sagt knæk? Altså, jeg har jo prøvet at have store fisk på, at fange store fisk med stanger, hvor så efterfølgende tage ud og så give et tilslag til en 35 cm havørred, og så knækker stangen. Dennis, hvad har de sagt, når du nu kommer for 8. gang i de steder, hvor du handler stænger? Jamen altså, de kigger jo lige lidt ned i bordet og siger, de ser jo, når jeg kommer ind af butik, og jeg kommer med et stangerør, så ved de godt, klokken er slået. Jo, ikke? Men, nu kommer han igen. Nå.
Men Dennis, så kommer der jo også de rigtig gode dage. Der har du en god historie, vi lige skal have. Ja, altså, der er jo selvfølgelig også nogle dage, hvor det er en succeshistorie. Hvor det er, at man kan mærke, at det var fedt. Og det var jo også her i Haderslev Fjord for 3 år siden. Der lykkedes det mig at fange en rigtig flot fisk på 72 og 4,2 kilo. Så det var jo mindblown. Altså, vi troede bare, at det var en nedgænger. Du ved, lige det år, der havde... Lad os lige få historien. Du er ude. Hvad sker der? Jamen, der sker jo det, at jeg skulle til Haderslev Fjord. Egentlig ikke havde planlagt at fiske et andet sted, men ham her, min makker, han havde jo fanget en fin fisk på 64. Og jeg skulle op og aflevere nogle fluer, jeg havde bundet til ham. Og så tænkte jeg, jeg kunne da jo lige... Og han gik jo derhen ved stævlet, og jeg gik hen ved jagthytten. Så kommer han jo hen. Vi har en tendens med at ringe frem og tilbage til hinanden, om der sker noget, hvor han står og hvor jeg står. Og så ringte han og siger, man kan da ikke se, hvor stor den fisk den er, siger han så. Jeg siger, nej, men det er da en fisk. Og så sætter jeg jo den ud der, så går der et stykke tid, så er han næsten hen ved mig. Og så får jeg jo selvfølgelig en undermåler på igen, og siger, man kan jo ikke se, hvor stor den fisk den er. Jeg har en på 64, siger han så. Så siger jeg, jamen det er fint nok, det er fint. Det er jo en flot fisk, du har fanget der. Og så tager jeg jo selvfølgelig og kaster ud igen, og så skulle jeg til at fyre en sætning af til ham. Mens at fluen ligger, Black Final Shrimp, den ligger og daler stille og roligt ned mod bunden. Og siger det bare småkage. Jeg når ikke engang, jeg tror den kroger sig selv, den fisk der. Og jeg giver jo selvfølgelig tilslag med, at stangen den holder. Du ved, og det er jo... Og den tager lige et fint run til at starte med, og så kommer den egentlig bare med ind. Jeg ligger jo godt med pres over der, som jeg nu plejer at gøre jo, men... Og så går den ind rundt om mig, og du ved, så går den lidt hen mod ham. Og du ved, da han så kommer hen til mig der, så giver jeg jo ham et telefon. Og så filmer han jo, mens jeg netter den der. Eller han lavede jo op. Jeg filmede jo selv også med min telefon der. Og da han så ser den gå i nettet, den der fisk der var han ikke så kækhøj længere. Men hvad går der gennem dig? Fordi det har jo været næsten på det tidspunkt toppen. Og er det måske stadig det er stadig klasse 0-karriere? Ja, det er det. Altså på kysten, der er det min største fisk på kysten. Altså i saltvand. Altså ikke altså jeg har fanget en, der er næsten lige så stor fra Flyderingen, men det var nede ved Kalø. Den tæller ikke. Det skal være, hvor man står stationær på kysten, eller hvor man fisker langs med kyst. Så din største kystørred på flue, den er taget 0. På klasse 0? Ja. Men det bringer mig jo lidt videre til det der med det at fighte store fisk på det her meget lette grej. Risikerer man ikke, at man er meget lang tid om at udtrætte fisken, fordi du har jo ikke samme ryggrad. Eller denne her tog der måske 5 minutter, men er man ikke ude lidt i sådan et problemfelt med det her lette grej, når det handler om at få fanget og genudsat de her store, vigtige havørreder? Jo, altså det er man. Altså for en, der er vant til at fiske med en klasse 6, og han får en klasse 0 i hånd, og får en stor havørred på, hvordan han ville reagere, det ved jeg ikke. Jeg kunne forestille mig, at fighten ville trække lidt ud for ham. Men for mig, der mener jeg, altså jeg har mine fisk rimelig hurtigt inden. Der kan være, det der tit afgør, det er jo tit ham, der står bag ved stangen. Ham, der holder stangen i hånden. Det er ham, der skal lægge pres på fisken. Og sammen med bremsen på hjulet. Og der kan man jo sige, at brug så meget af klingen, du også kan. Fordi den absorberer også fiskens bevægelser. Men prøv lige at holde fast, Dennis, ved det ved hjulet. For der synes jeg, du har nogle meget stærke pointer. Fordi at måske alle os, der fisker med klasse 4, 5, 6, bruger jo meget mere vores stænger. Og bruger faktisk ikke bremser så meget. Med nej, fordi I står bare og stripper. Oftest er det bare at strippe lige ind og holder den med pegefingeren. Præcis. Jeg plejer altid, altså har jeg en fisk på en 55 og deroppe af,
endda nogle gange også på 53 og deroppe af. Det kommer lidt an på, hvor hurtig og hvor aggressiv den fisk den er. Så kører jeg altid line på hjulet. Altid. Og så fighter han på hjulet. Ja, fordi der får du det ekstra værktøj til at trætte fisken hurtigere ud. Ja. Og det er jo altså sådan 5... jamen den fisk på 72, jeg vil tro, den tog 6 minutter. Ja, det er jo ikke værre end så mange andre større fisk. Nej, det synes jeg ikke. Og den blev også hjemtaget, den fisk der. Så det er jo... selvom jeg genudsætter mange af mine fisk jo, men det var en fin spisefisk, så den blev hjemtaget. Dennis, du er kommet rigtig, rigtig langt med dit klasse 0-fiskeri. Opnået utrolig meget. Mere end de fleste gør på helt almindeligt grej. Men er du egentlig sådan i mål på dit klasse 0-fiskeri? Nej, det er jeg ikke. Hvad mangler der? Jeg mangler jo den her 5+ havørred, altså fra kysten, før jeg ikke nået i mål. Jeg har større fisk på den, men det er i åen, det er jo ligesom, det er en anden kategori. Jeg skal over de her 5 kilo. Det skal jeg. Det er det vigtigste for mig, det er at komme over den her 5 kilo på det klasse 0-grej på kysten. Men jeg kunne også godt tænke mig at vide, Dennis, hvis nu man er sådan helt almindelig kystfluefisker, og man godt vil i gang med det her lettere fiskeri, måske har prøvet lidt klasse 4 og har fået smag for det, men godt vil endnu længere ned. Hvad er sådan din bedste råd til at komme i gang med det? Skal man bare gå ud og investere 7.000 kroner i en Sage startstang, eller hvad? Hvad gør jeg, hvis jeg godt vil i gang i morgen? Altså, hvis folk gerne vil i gang, det er at tage afsted hen til... Sådan, hvis de er besluttet på, at det er en klasse 0, de vil have, så skal de tage op til den butik, der forhandler de der klasse 0, og så få lov at prøve den med en line på. Prøv at arbejde med den, fordi det er jo, kan du ved Korsholm, kan du sikkert også ved Daniel også og forhandler af Sage. Og der kan du jo tage op og så prøve at stange, hvis de har en i butikken altså. Og så oftest så har jeg skriver med mange selv. Altså de kan også skrive til mig på Messenger, hvis de har brug for råd, eller hvis de har købt en, og de har brug for råd, så kan de jo bare skrive til mig. Ja. Vi lægger også lige din Instagram på show notes, så man kan finde dig der, hvis der er. Men du nævnte også, at det behøver jo ikke at være klasse 0. Nej. Klasse 2 er jo også et ret stort step. Det er et step, og der er et større udvalg af stænger. Det er der. Der er et meget større udvalg, diverse stænger, diverse mærker i en klasse 2. Det er jo ikke alle mærker, der laver en klasse 0. Og det er jo, jeg vil sige, klasse 2, det handler jo lidt om, hvilken aktion stangen har. Altså, det kommer vi ind på senere i forhold til med vi skal snakke en masse grej senere. Ja. Men altså, du har flere, der er lidt mere slik på hylderne i en klasse 2-serie. Og så anbefaler du også, at man måske køber en brugt kvalitetsstang. Ja, det vil jeg gøre til en start, i stedet for at gå ud og investere en større sum på noget, du ikke aner, om det er noget, du vil beholde. Så er det bedre at købe noget brugt, prøve det af, det var ikke dig, og så sælge det igen. Så taber du jo næsten ikke noget. Altså. Nej, præcis. Men hvad tænker du er sådan den absolut største barriere, man skal overvinde for at komme i gang med det her helt lette kystfluefiskeri? Jamen, det er jo det overordinære, kan man jo sige. Det er jo, at man skal acceptere sig. Det er jo, man opbygger jo selv nogle form for barriere, og det er jo sådan noget med, kan jeg kaste langt nok? Kan jeg fight den fisk der? En klasse 2 kan du fight sindssygt store fisk over. Og jeg vil sige, selvfølgelig kan du med en klasse 2, der har du stadigvæk, du har stadigvæk meget mere stang i forhold til i en klasse 0. Og det er meget mere nemmere for dig at begå med en klasse 2. Og så kan du jo finde ud af, om du skal tage steppet efterfølgende og gå ned. Men den største barriere, det er at tage det skridt længere frem. Ligesom få det gjort. Søg efter en brugt stang og få det prøvet af, fordi altså en øvet fluekaster kan godt kaste med en klasse 2. En der er jo vant til at gå med 16 gram og en klasse 6,
han kan jo ikke, han er jo nok ikke for en klasse 2, det er bare en spaghetti-stang for ham jo. Altså, man skal ligesom lade stangen arbejde. Lad stangen arbejde, stille og rolige bevægelser. Distancen kommer jo med erfaring, stille og roligt. Er der ellers noget, Dennis, som der kan overføres fra dit fiskeri til sådan den standard kystfuglefisker af læringer, du har gjort dig fra det lette fiskeri? Ja, som vi kan få glæde af. At distancen er ikke alt afgørende. Fordi alle dem, der går med klasse 6-stænger, du ser jo, de står og bruger en masse energi. De prøver at overføre en masse energi, og de bruger en masse energi. Ja, det gør jeg også selv. Når de går og kaster, og vil bare og det er især, jeg ser det tit, når jeg møder dem, sådan vi fisker lidt mod hinanden, så spiller han lige på skuespillertangenterne, at han lige skal lægge 30 meter ud, eller 33 meter, og han lige skal vise mig, mens jeg går derinde i ankeldybt vand, og går og smånilder der med min lille blomsterpind. Ikke? Det er slet ikke nødvendigt at kaste 30 meter. Dennis, jeg kan ikke holde mig i skindet længere. Nu skal vi simpelthen have nørdet grej. Jeg kunne godt tænke mig at gennemgå det sæt, du går med, ligesom fra top til tå. Jeg fik jo lige lov at holde og røre Pellerode Rave lidt i dag. Men prøv lige at fortælle os lidt omkring, hvad du selv går med. Fordi det har jo taget dig 20 år at nå frem til det her setup. Så præsenter lige dit sæt her. Jamen mit sæt, det er jo det har jo egentlig været for at være nede i det der klasse 0. Der er det jo hovedsageligt set. Det er jo, jeg ved ikke om der er andre, der laver klasse 0. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Der var på et tidspunkt, jeg tror hvis de var henne, og var ved at undersøge noget med en Superfine. Det kan være, de kom i mål med en klasse 0. Jeg kan ikke lige, det må du ikke lige hænge mig op på. Men, du er meget glad for Sage. Det er jeg. Du har deres logo på din bil. Ja, det men altså sådan en lille bitte fin logo der, det skader ikke noget. Men du ved, en Sage Start, 7,9 fod, 3-delt, klasse 0. Yes. Og så går jeg med et Sage-hjul, en 25, det er det lidt ældre Sage-hjul. Det er fordi, jeg er glad ved det, og har passet godt på det. Vi lægger lige nogle billeder af det her på podcastens Instagram, så man lige kan kigge lidt med. Det er en 2540 i serie. Det er klasse 4 hjul til en 0'er stang. Det er fordi, det er forholdsvis let hjulet, og så er det jo stor diameter. Du kan få rullet noget lignende ind i en varn. Før der gik jeg med et Bauer-hjul, men det var meget smalle diameter. Det er jo fint, hvis du skal lave en video, hvor en fisk den stikker af, så ser det jo vildt og voldsomt ud, fordi det er så smalle diameter. Det er fedt at se hjul blive straffet. Ja, det er jo det er beregnet til jo. Og så har vi en Bavarias skydeline, 24 punds. Den har jeg gået med i mange år. Jeg har så lige prøvet alt muligt andet, men når det er mono skydeline, så er det den bedste, jeg kan lide at gå med. Og så er der et skydehoved, som jeg har lavet ud fra en Vision Attack VF-line. VF-linen er 25 meter lang. Klumpen på VF-linen, den er 10,1 meter. Hvad gjorde, at du lige valgte den, Dennis? Jamen det er fordi, jeg kan godt lide noget, jeg skal klippe fra. Jeg ved nogenlunde, hvor mange gram jeg vil have det med erfaring gennem alle de år, og alle de liner, jeg har klippet i. Og hvad er det, du er endt på så? Jeg er endt på 7,8 gram. Og det har jeg gjort udelukkende af en begrundelse. Det er, fordi jeg ved på et tidspunkt, der kommer jeg til at korte lidt af spidsen, og jeg kommer til at korte lidt af bagenden, hvor jeg har lavet lykken, hvor jeg sætter min skydeline fast med. I fronten, der har jeg lavet mit taperet forfang. Det er tilkoblet via en nailnut. Så der ryger jo en halv centimeter hver gang. Og så har jeg altid lavet, jeg ved, på 7,5 gram, eller slår 7,5 meter, der vejer det 7,3 gram. Så når vi er dernede, så ved jeg, at det er der, hvor det er optimalt. Det er måske lige til den lange og til den tunge side, men så er der plads til, at jeg kan finjustere. Ikke fordi jeg skal finjustere nu, men når lykken begynder at blive slidt, der hvor jeg sætter min skydeline fast, så kan jeg... Så har du lidt at arbejde med? Så har jeg lidt at arbejde med. I stedet for at klippe det kort, så bliver det bare kortere og kortere. Til sidst så bliver det for kort. Og hvad kan man sige? 7 gram, det er jo en normal klasse 3
Ikke? Så man kan jo sige, at man overbelaster. Det vil svare til, at du tager din 6'er-stang og putter 18-20 gram af den. Det er jo lidt det samme, det jeg gør her, bare ned i en anden skala. Ja, fuldstændig. Ja. Altså, hvad med forfang og spids og sådan noget? Hvor er du endt i et godt setup der? Ja, altså, jeg har meget brugt det der, hvor jeg syr mit taperet forfang ind igennem kernen. Modsat, hvor jeg stikker en nål igennem, og så lige varmer nålen og trækker den baglands ud, så har jeg lige en åbning til at tage den tynde ende. Du er en rigtig nørd, Dennis. Jamen altså, jeg fandt jo ud af, så lidt friktion igennem, fordi der er nogle af de øjer, nu, hvis vi nu tænker på, at nu darten der, den har fået lidt kraftige øjer, kontra til XLF'eren, triple-nulleren. Den havde meget tynde, skrøbelige øjer. Så der skulle det være så lidt friktion igennem de øjer som overhovedet muligt. Derfor så valgte jeg den her, hvor jeg syr mit taperet forfang ind igennem kernen på fluelinjen. Og det har egentlig holdt rigtig godt. Men det er jo rigtigt, fordi du skal bare have så lidt friktion og ting, der ligesom kan hæmme fluekastet som overhovedet muligt. Så alt skal ligesom elimineres. Men det er ikke kun fluekastet, det er også, når du har fiskå. Fordi stangen, den bøjer jo ret hårdt sammen, når du har fiskå. Det vil så sige, at du kan komme ret tæt på fisken med en kort stang, som bøjer hele sammen. Det vil sige, at du har jo fisken stort set næsten hele enden ved dig. Og der hjælper det, at stikker den så lige pludselig af, og du har en knude, hvor du har en lykke på din flueline, og så har du lavet en blinkknude, eller en uniknude, ned til fra det taperet forfang. Som så skal hugge sig igennem stangøjerne. Det knækker. Jeg får det helt dårligt, bare ved at tanken af puha. Det knækker de af. Det ved jeg. Derfor blev det jo, hvor jeg sygt den ind igennem kernen, det har jeg fisket med i mange år. Men nu har jeg bare lavet en nail knot, fordi nu havde jeg lavet den nail knot, da jeg prøver. Først, så prøver jeg jo altid den linje, jeg køber, som jeg har udset mig, jeg skal bruge til skydehovedet. Den prøver jeg først at fiske med på stangen på græs. Og når vi så har fisket med den på græs, lige prøvekaste den på græs, spiller det, så tager vi den med ud til vandet. Så prøver jeg at fiske med den derude, så kan jeg se, når linen bliver våd, det er ikke det samme at være ved vand, som det er at stå på græs. Det er 2 vidt forskellige ting. Alt det spiller på græs. Det gør det bare ikke ude ved vandet. Og det gjorde det heller ikke. Det kostede mig en del distance ved at gå ved vandet, hvor linen er blevet våd. Og så vidste jeg sådan nogenlunde, at kunne mærke efter, hvor når jeg havde vægten, så klipper jeg den 8,1 meter lang. Der klipper jeg der af. Bum. Og så lavede jeg en lyk i bagenden, og så nailnotten med mit taperet forfang. Det havde jeg jo sat over i, så det beholdt jeg bare. Så nu er der jo plads til, at jeg kan korte det stille og roligt ned. Underneath the sky so mild, with the stars we wander free, echoes of the old folklore, merging with our wistful dreams. Dennis, kunne du måske være en form for trendsetter? Fordi det er ikke særlig mange år siden, jeg var ude og investere i en klasse 4-stang. Og den synes jeg jo er frygtelig let og dejlig at gå med. Jeg fisker rigtig meget og mere med den. Men for bare 10 eller 15 år siden, var der jo ikke særlig mange, der fiskede med klasse 4. Nu er det mainstream. Ja. Hvad tror du om, kan der være en fremtid for det her meget lette kystfluefiskeri? Ja, altså både og. Jeg tror ikke, det bliver sådan et sindssygt trend. Det tror jeg ikke, det gør, fordi det har jo, altså folk har jo godt vidst, at når de hørte mit navn, at jeg gik jo med det letteste, man kunne opdrive. Det var ikke noget, de ville selv gøre, og det er jo heller ikke et trend som sådan. Jeg kender nogle stykker, der stadigvæk fisker med lige så let grej, og jeg ved, at de er blevet inspireret af den måde, jeg gør det over. Jeg kender også nogle, de har jo købt ind og solgt igen, fordi det var ikke for dem. Så om det bliver en trend, når vi er klasse 2, klasse 0, det ligger lige der, toren, den ligger lige der, hvor man, klasse 2, fuldbyrdes klasse 2 saltvandsstang. Jeg tror, der er nogen, der er ved at lave, eller hvis ikke har lavet den en. Men ellers så
Jeg tror ikke, det bliver et trend at komme derned. Jeg tænker også til sådan en morgen, som vi har haft i dag, hvor vandet er spritklart og fuldstændig glasagtigt, nærmest som et spejl. Der kunne da være sjovt at gå og fiske med små størrelse 10-12 fluer på en klasse 2-stang. Jamen, det kan jeg kun give dig ret i. Altså, men om det går hen og bliver et trend, det ved jeg ikke. Vi tager den om 10 år. Ja, lad den lige koge i 10 år nede i. Så kan det være, at det kommer ud, at det bliver noget et eller andet helt vildt. Det kan jo være, at flere andre mærker kommer med på den der vogn der. De laver en fuldbyrdet saltvandsstang i en klasse 2. Der er jo nogen, der skal tage skridtet jo. Nu skal vi snakke fluer. Uha! Vi har åbne bokse liggende her. Det er fedt. Jeg elsker fluer. Men det er jo også en kæmpe del af det her meget lette fiskeri. Der må også være sket noget på din fluefront, for at det her det har kunne fungere. Jeg går ikke ud fra, at det er kæmpe store streamers, du vælter rundt på din klasse 0. Altså mine kystfluer, de er jo klart, at de er blevet mindre, når det er til nulleren. Men ikke, at de er gået så meget ned i forhold til standardstørrelse. Altså størrelse 8. Man kan jo sige, at man kommer ud for en situation, ligesom vi var i dag for eksempel. Jeg havde der noget 0,22 spids i bilen der, og så kunne man have gået med en størrelse 10 eller 12, for eksempel, hvis det var. Jeg har bare ikke nogen fluer i størrelse 12, for jeg fanger alle mine fisk på en størrelse 8, stort set. Men når jeg sidder her og kigger på dine bokse, Dennis, så ser de jo meget almindelige ud. De ligner helt almindelige fluer. Ja. Jeg tror, de mindste er måske en størrelse 10. Det er den mindste flue, jeg har, min krogstørrelse. Vi skal også lige ind over din egen specialitet, flyndershrimp, som er, hvis der er endt i en 2.0-version. Det er jo sådan en rejeflue med 6 gummiben og er bundet i et materiale, du skal fortælle mere om lige om lidt. Men det har virkelig været en, der har rykket nogle fisk for dig. Prøv lige at beskrive den, og hvad der ligger bag af tanker på den her flue. Jamen tankerne omkring, fordi det der med at have noget, der er transparent, og hvad skal man sige, det er jo en flue, der ligesom skal imitere det originale produkt, rejen. Så den er bundet lidt i de der rejefarver, altså helt transparent. Og så er det jo sådan noget Steve Farrar blend her. Det er jo noget mono, der er blevet kreppet med sådan noget, der er blevet bøjet sådan lidt. Det er sådan lidt bølgeagtigt. Altså er det en langhåret dubbing, den er bygget op af? Nej, det er det ikke. Det er sådan noget strå, sådan nogle nylonstrå. Og det er jo sådan noget, der er noget, i nogle af pakker, der er der jo noget glimmer sammen med det der mono nede i pakken. Og vi linker til det i show notes, så man lige kan gå ind og kigge selv. Så det er jo en ret simpel flue i virkeligheden. Mega simpel. Der er bygget op af det her fibermateriale. Nogle Easy Shrimp Eyes og nogle Easy Shrimp Legs. Og så været på en størrelse 4. Det er en størrelse 4, ja. Kamakatsu 314F. Ja, dejligt simpelt. Og binder du den altid den her hvide farve? Ja, altså nu havde jeg så ikke mere den der, den hedder Shrimp UV Shrimp, tror jeg den hedder. Den farve. Og den er fræk, Dennis. Den er virkelig pivfræk, den der. Lige det materiale, det er det, jeg bruger til min tobis. Fløndertobisen der. Og der er jo mange, de har jo en tendens med at sætte en tandemkrog på, når de fisker med en tobisflue. Og det gør jeg ikke. Jeg har en kortskaftet krog, og så har jeg, er den 5-8 cm? 5-8 cm, og så er der det der, og så er der epoxy rundt, hvor materialet bliver bundet på krog. Og så har du et øje, og det må gerne være så et refleksøje, som sidder inde under epoxyen. Og det gør, at det reflekterer, når du stripper, og den går ned sådan her, så tager de den med hovedet først. Det gør, at de tager altid tobisen med hovedet først. Så du behøver ikke have den der. Du mærker tit, at de napper lidt her. Stripper du bare lidt hurtigt ind, og så stopper du, hvor den dykker ned. Men jeg elsker jo også fuldstændig simple tobisfluer. Ja. Og den du sidder med her er vel en 5-6 cm i længden, og den ligner jo virkelig tobisen, når den sådan kommer til kysterne. Den her lille tændstiks tobis, som jo ikke gør meget væsen af sig i vandet i virkeligheden. Ja, og det er jo, når jeg fisker med tobisflue, så er det den. Og det er jo igen det samme materiale, der bliver brugt på flyndershrimpen. Det samme materiale, bare i en anden farve. Der er lige
en anden flue, jeg lige skal have dig til at sætte nogle ord på. Fordi jeg tror, hver gang jeg har talt med dig, også i dag, så har du sagt Black Final. Det er den. Og Black Final skal levere og så videre. Nu sidder vi med den her. Hvad gør, at du er så glad for den her flue? Jamen, altså, den har bare præsteret. Selv i spritklar vand. Det var så dog ikke den, jeg fangede fisk over i dag, men der skulle en skumgris til. Men Black Final, den fangede jeg min bedste kystfisk på nullergrej. Den er fanget på Black Final. Og igen, en dejlig simpel flue. En simpel. Hvad har du den her størrelse 10? Det er en størrelse 8. 8? Okay. 8, ja. Og det er jo, hvad skal man sige, det er chenille. Altså sådan noget kaktus chenille lignende noget. Bare en lidt mere transparent version. Så er der kuglekæder øjne for at give den noget vægt der. Og så er der jo lidt hvad skal man sige, fjerstrå i light tan som hale. Og så er der et kropshakkel. Det er sådan set det. Det er ultra. Den ligner jo Final Shrimp. Der er jo egentlig helt neutral. Den er bundet ligesom originalen, bare i en anden kropsfarve. Det kan jo ikke gå galt. Det er jo altså... Kan jeg vide, om den giver noget her senere? Det tror jeg, den gør. Ja, det tror jeg også. Det er jeg rimelig sikker på, den gør. Hvis jeg er lidt distræt nogle gange, Dennis, så det er fordi, jeg sidder, og det her vand, vi sidder og kigger ud over lige nu, det bliver bare bedre og bedre. Da vi kom, var det jo fuldstændig spejlblankt, og nu ser det rigtig godt ud. Nu er der kommet lidt vind. Der er kommet lidt rifler på vandet, og der er kommet lidt vind på. Der er stadigvæk fuldstændig skyfrit ovenover os. Det er som om, vi sidder lige på hotspottet. Og en god vind. Skal vi så ikke se at komme i gang med lynrunden, så vi kan få lukket det her afsnit ned, og vi kan komme i vandet igen? Ja, lige præcis. Det lyder som en god idé. Men så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, dyre vaders, vi har lige haft lidt forskellige vadersnakke i dag. Er det over- eller undervurderet? Det er totalt overvurderet. Altså, gå ud og bruge 10.000 kroner på dyre vaders. Altså, du får ikke det bedre produkt ved at give 10.000. Du kan jo købe 4 par, hvis ikke 6 par mellemkvalitetsvaders for de samme penge. Altså, hvad har man mest? Det jeg slider mest op, det er jo sokken. Fordi jeg har så mange kilometer og mange timer i... Men du går jo selv rundt i et par Patagonia-vaders. Det er jo næsten noget af det dyreste, du kan få. Ja, men altså, jeg venter jo altid til en udgået model, den kommer på tilbud. Og så venter jeg for eksempel Black Friday, eller du ved, sådan noget, til de der udsalgsuger, der kommer. Og så vælger jeg jo så at købe et par der. Det er den måde, jeg gør det. Men så hopper vi videre til dit absolut bedste stykke fiskegrej. Det er min Pechang-tang. Ja. Det er det, fordi... det skal vi lige høre noget om. Ja, dem der har fulgt lidt med på min både YouTube-kanal og sådan noget, de ser mange af mine fester, altså fluen den er ikke, så du kan få dine fingre ind og få den løsnet. Så den tang, den er bare uundværlig. Ja. Så runder vi af med dit absolut bedste fisketip, Dennis Flynder. Det er, I skal tro, altså den erfaring, man gør sig selv. Det bedste tip, det er, tro på det, du bedriver. Tro på det, fordi den erfaring, du gør dig for dig selv, det er der ingen, der kan tage fra dig. Den er noteret. Dennis for Hulen, det har fandme været hyggeligt. Fedt at få lov at komme ind i det her klasse 0-univers. Jeg synes, det er vildt spændende. Det er godt, der er nogle pionerer derude. Og vi har fået fisk, og nu skal vi ud og have nogle flere. Ja, nu skal vi ud og have nogle flere. Nu har et super spot, vi skal hen til. Vi rykker. In the hush of twilight hues, where evening's breath slowly stirs. Tak til Dennis for en fed optagedag ved fjorden. Og kæmpe respekt til en fluefisker, som i den grad har perfektioneret et fiskeri, som er langt mindre ekstremt, end jeg havde forventet. Jeg har nu på egen hånd oplevet Dennis og hans klasse 0-stang i aktion. Og efter vores tur, så har jeg på ingen måde fået mindre blod på tanden for at udforske det helt lette kystfluefiskeri. Klasse 0, det bliver nok aldrig helt mig.
Men hvorfor ikke prøve at lege lidt med f.eks. en klasse 2 på en vindstille sommermorgen på revet? Husk også, at du kan blive supporter af podcasten med et valgfrit beløb, som går til at holde fanget på flue kørende i fremtiden. Klik på link i show notes og læs mere. Stram line, og vi ses derude. Every heart a poet's child, lost in nature's silent plea.